En gevinst af Storm P. I fuldt alvor havde man fremsat spørgsmålet, kan man hilse på en dame, før hun hilser på en? Det var det, konditor og nodestikker Konrad Puslemus gik og spekulerede over. Men han kunne ikke klare dette problem. Det var også ligegyldigt, da han aldrig gik med hat og således ikke havde noget at hilse med. Først havde han et hønseri, men så giftede han sig, og så forsvandt han i mængden. Småkravl, sagde lærken, den så ned på jorden. Det hed i sin tid, han omkom i ørkenen. Nu hedder det, han gik til bunds i storbyen. Puslemus gik og tænkte over mangt og meget. Alt, hvad mennesker ved, har de fra dyrene. Men tiden går fremad, trods alt. Der gøres store opfindelser, og den største er den lille klemme, som kan holde på hatten. Mens man spacerer en varm sommerdag, jo vist var livet værd at leve. Puslemus sagde pludselig hej til en ældre dame, som gik forbi med en trækvogn under armen. Han fortrød sin opblussen og faldt atter i dybe tanker. Altid gik han med bøjet hoved, hagen ned på brystet, men det var nu ikke af dybsindighed. Det var mere, fordi flippen aldrig var helt rent i kanten. Folk skal have alting ind med skeer. Det er hurrarerne, der ødelægger det hele. Ligesom man har sat sig, skal man igen op og råbe et fjollet hurra for en eller anden ligegyldig ting. Og så det lange. Sovsen bliver kold. Puslemus havde haft sin store oplevelse i et spejderlotteri. Her havde han engang vundet en ø. En ø! Et kongerige! Hans ønsker var gået i opfyldelse. Endelig nåede han sine drømmes mål at blive ejer af en ø. Han og Vitamine, hans yndige frue, som var bokselæger på brandstationen, tog straks med toget til den lille by, hvorfra man tydeligt så øen ligge et stenkast fra land. Træskomand og guitarspiller Ole Langhalm roede dem derover. Åh, hvor var der dejligt! Græsset var lige så grønt, som det plejer at være, ja grønnere endnu, og himlen vælvede sig blå over deres fremtidshjem, deres dejlige lille ø. Her skulle de opleve paradiset, holde får og hund og i det hele taget nyde tilværelsen. Gæs og ænder, høns og kaniner skulle ødelægge det meste af dagen for dem, fred og hvile, blæse vær med konditoriet. En lille bungalow blev bygget, og Puslemus anskaffede sig en bøsse og en trubehat. Der måtte jo være masser af jagt. Og jorden gav grøntsager, resten kom nok af sig selv. Han havde sin egen ø, og det var ham nok. Det gik også ganske udmærket til at begynde med, men lidt efter lidt optrådte forskellige uforudsete ting. Om søndagen kom folk over i både og lå og spiste frokost i hans have. Sommetider var der op til 20 grammofoner i gang, og de glade søndagsgæster brugte hans stakit som boldtræer. De gik i vandet og skreg op, så hans tre høns nægtede at lægge æg i det spektakel. Det hente også, når det blæste stærkt, at vandet stod op til sengekanten, så han kunne ligge og lege skib med sine slæbere. Og så var der det triste, at han nu kendte den forbandede ø ud og ind. Hver sten, hvert strå, og den nederdrægtige forblæste tjørn, der stod og skød ryg helt ude i strandkanten. Vitamine var stukket af for længe siden, hjem til mor. Puslemus turde slet ikke tænke på de scener, der havde været. Hun havde rendt rundt efter ham hele øen rundt med et strygejern i hænderne, hvilket han fandt mistænkeligt. Og så en skønne morgen var hun borte. Hun var sejlet over på sofaen. Der sad Puslemus på sin ø som en noget nedbøjet Robinson. Han efterså med omhu provianten, en skive spegepølse og 2 makroner. Alle husdyrene var også for længst borte. Hønsene havde sagt op og var svømmet til fastlandet. Ænderne var stegt, og kaninerne havde gravet sig ned under Bornholmeruret og nægtede på det bestemteste at vende tilbage. En skønne dag signaliserede Puslemus til Ole Langhalm, som roede ham til fastlandet. Der solgte han øen til Ole for 4 kroner og 85 øre. Og så tog han til storstaden, hvor han overraskede Vitamine og hendes mor, som var i færd med at drikke chokolade i anledning af kanariefuglens fødselsdag.
Nu sidder Puslemus og drejer sine kager, både med og uden syltetøj, og er lykkelig med sine vitamine. En lille kvist med urtepotter i vinduet, men det er deres helt og holdent. Der kommer ingen og forstyrrer. Og de vil ikke bytte med nogen ø. Næh, ikke om I så tilbød mig Australien, sagde Puslemus og så dybsindigt ud.